Det er sådan, når vi skal spille kamp, så bliver vi nødt til at finde ud af, hvordan kan vi gøre ondt på vores modstandere. Vi spiller mod Brøndby-hold, som er rigtig kompakte centralt på banen. De spiller overfaldsfodbold, og vi skal også huske, hvor vi kommer fra. Vi kommer fra en periode, hvor vi ikke har vundet så mange kampe, og selvtilliden måske er ikke i top. Så vi bliver nødt til at simplificere tingene. Og det vi gjorde op til den her kamp, og det vi sagde til spillerne, det var, at vi skulle rundt om Brøndby-holdet. Og vi skulle over deres midtbane. Og hvis vi kom til at spille ind i deres diamant, så skulle vi ud. Så det var tre ting. Rundt om, over dem. Og så hvis vi kom ind, så skulle vi ud og få skiftet spillet. Og der er nogle eksempler på det her i kampen, hvor jeg synes egentlig, at vi formår at komme godt. Vi spiller ind her, men kommer med det samme ud og rundt om, og får så spillet dybt, og får sat Maron op i en rigtig gunstig position, hvor han så ikke får ramt på bolden. Og det synes jeg egentlig, at vi lykkes pænt med i kampen. Vi havde så kigget på Brøndby i deres tidligere kampe, hvor vi så, at deres bagrum, det vil sige, at for vores wingbacks, det var åbent, og så selvfølgelig ind foran målet. Og det var det, vi lagde vægt på, at komme ind i de positioner, sådan at vi kunne straffe dem. Og så er det selvfølgelig i forhold til afslutningsspil, der må vi gerne ramme målet. Det er jo en forudsætning, hvis du skal score. Det vil sige at få afsluttet, og så selvfølgelig at ramme målet. Det lykkes vi ikke så godt med, men jeg synes, at vi kommer i nogle gunstige igen positioner i forhold til afslutningsspillet. Men der mangler måske lidt kvalitet og held i sprøjten. Her har Erik, vores ene vinkbak, et rigtig godt indlæg til Johnny. Den anden vinkbak, som kommer ind. Vi har tre ind i feltet centralt. Og vi får afsluttet, men desværre ikke på mål. I og med, at vi spiller så direkte, kan vi godt risikere at løbe offside gang imellem. Så det er jo bagsiden af medaljen, når du spiller meget direkte. Her er vi en situation, hvor Brøndby bygger op. Og det er måske det, som jeg synes, at her mangler vi lidt skarphed, koncentration at komme ud af den offside. For det er jo en kamp, hvor spillet svinger meget frem og tilbage. Her er det gået 10 sekunder fra, at vi var oppe i deres ende af presse. Og vi har 10 sekunder for at komme ud af den offside, men det gør vi ikke. Så det er i forhold til at spille direkte, der skal vi være skarpere at få løb og aflevering til at passe sammen. Hvis man kigger på kampen som helhed, der formår vi på mange parametre at gøre de ting, vi har aftalt. Vi spiller rundt om dem, vi spiller over dem. Vi spiller ikke ind i de fælder, som de har ind centralt, hvor man kan blive straffet, hvis man mister bolden. Vi kommer i genbrugssituationer, hvor vi har både indlægsmuligheder og stikninger, hvor vi kommer de rigtige steder hen. Men så eksekveringen af afslutningen, der mangler lidt kvalitet. Vi taster ikke keeperen. Og så det sidste, som jeg synes, at vi skal blive endnu bedre til, det er at ikke løbe så mange gange offside.